Lige løn mellem kønnene er åbenbart heller ikke kommet til Hollywood endnu. For nogle uger siden skrev vi på vores hjemmeside, at den bedst tjenende mandlige skuespiller fra 2008 var Harrison Ford med sine enorme $65 millioner. Den kvindelige liste viser nu i denne uge, at Angelina Jolie ligger top blandt kvinder med sine $27 millioner. Hvilket betyder, at Harrison Ford tjener mere end dobbelt så meget som den bedst tjenende kvindelige skuespillerinde. Til sammenligning viser top 10 hos mænd, at de tjente $393 millioner for sidste år, mens kvinderne på deres side tjente 183. Men det får mig til at tænke, hvad vil folk egentlig helst kigge på? Harrison Ford eller Angelina Jolie? Det tænkte jeg nok. Svineinfluenza! Nu bliver jeg ikke syg, vel? Er Daniel Harry Potter Radcliffe ateist? Mhm. Ja, åbenbart. Til Xander.com udtaler han i et interview, at han er ateist, men han praktiserer det ikke. Det der bare tilføjet endnu mere vrede hos den kristne højrefløj, så åbenbart ikke har set sig alt for glade til Harry Potter-fænomenet. Men jeg er rimelig sikker på, at hvis der findes en Gud, så er det nok ikke Harry Potter, der sender os i helvede, okay? Michael Jackson kan ikke kun finde ud af at sælge CD efter sin død. På Amazons top 10 liste over bestsælgende DVD'er ligger Michael Jacksons DVD-kompilationer af musikvideoer faktisk på de 4 første placeringer. Og på Play.com der ligger Moonwalker af alle film på anden pladsen. Desuden kan det tilføjes, at alle hans film for tiden bliver downloadet lovligt og ulovligt på diverse ulovlige og lovlige hjemmesider.